Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi have taste test med en masse spændende chips med YouTuber og Diamantfamilien og Sofias veninde er med. Og Alexander Husums chips er der også, som er på den her video. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi, du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Og du kan også finde dit helt eget Sanne Ville Family merch, hvis du trykker på det øverste link i videobeskrivelsen. Nå, ja. Sofia har sin veninde sovende her i dag. Ja. Det bliver hyggeligt, Carly. Og vi skal smage Alexander Husums chip. Ja. Kender du det chip? Yes. Og det hedder Diamantfamiliens chip. Ja. Det er rigtigt. Jeg håber også, jeg sagde det rigtigt før. Kan vi gøre det? Gøre sådan her? Diamantfamilien, og så kender du det, og så Alexander Husums. Jo, inden vi går i gang, skal jeg lige høre jer. Har I smagt nogle af chipsene før? Ja. Nej, jeg har ikke smagt nogen af dem. Har du? Men jeg har altid gerne vil smage faktisk alle dem her. Okay. Ja. Carly, hvad for nogle har du smagt? Dem alle sammen. Alle sammen? Nå, så har du stadig en favorit. Ikke rigtigt. Nej, men så kan jeg fortælle det om lidt, når vi prøver at smage. Jeg er simpelthen så spændt på at smage dem. Hvad for en pose starter vi med? Den her. Ja, det tænker vi tager rigtigt. Vi starter med den her. Det er. Og hvordan kan I vide, at det er diamantfamilien? Der er diamanter på, så der er sådan nogle mennesker dernede. Ja, og det ligner diamantfamilien. Dem kan jeg da godt huske på den tv-serie. Ja. Ja, det må du. Men gerne. Inden vi går i gang, hvor er chipsene med Sanne Ville Family hen? Ja, det skulle jeg da lige til at sige. Dem er vi da lige. De må da også snart på lager. Vi starter med Diamantfamilien, så rater vi dem. Ja. Starter med at tage med. Ja, de dufter nudler. Ja, nudler. Jamen, jeg nudler. Nå, det er noget med. Ja, de dufter så. Jeg skal lige ind. Så. Nej, duft lige. Ja, jeg dufter lige. Jeg dufter lige. De dufter jamen, nudler. Ja. Ja, det gør det faktisk. Det er ikke noget. Må jeg prøve? Ja, måske. Så er det med trøffel og ramsløg. Og sour cream. Og sour cream. Og sour cream and onion. Ja. Ja. Skal jeg starte? Ja. Kan så kan du tage en. Og så rater vi dem. Det ligner det, der sour cream and onion. Ja, det synes jeg også. 3. Nej, jeg tager til dig. Ja. 3. Tak. 2. 1. Det er godt. Smager lidt af sour cream and onion. Ja, lidt. Ej, vi skulle have haft et iskoldt glas cola til. Ja. Så vi kunne have drukket ind imellem. Vi smager på det. Du har ret. Skal vi ikke lige stoppe kameraet og tænde cola? Jo. Og mens Thomas henter vores cola, det er jo fredag i dag, vi skal hygge os, Carly skal sove her. Så vil jeg gerne starte med at rate Diamantfamiliens chips. Og jeg synes, de er gode. Og hvor gode? Jeg giver dem 8 ud af 10. Ja. Jeg synes, de smager godt, men de minder mig så meget om lige nøjagtigt. Men jeg synes, de er gode. Jeg kan rigtig godt lide dem. Så de får 8 ud af 10. Er der ikke noget bedre end lyden af iskold Cola Zero? Nej. Nå, du skal lige optage Carly, fordi det er Carly. Ja. Skal du have en til chips lige at smage? Ja. Fordi man kan skal jo ikke. Ja, og så skal I lige bedømme, og så ser vi, hvilken en af de tre poser, der vinder, når vi rater dem. Jeg tror også, at jeg siger 8, fordi jeg synes, at de smager sig af cream and onion bare sådan på en lidt underlig måde. Ja. Jeg tror, jeg vil give dem en 7'er. Ja, hvorfor? Man skal også sige, hvorfor. De ligner, de smager sådan lidt af en kopi af sour cream and onion, men bare ikke sådan helt lige så god. Okay. Så den mangler lidt mere salt, eller. Så mig og Carly gav 8 ud af 10, Sofia 7 ud af 10. Skal du smage igen? Ej, jeg... Du kan godt huske det. Det er ikke, fordi jeg kan lide, men jeg kan sagtens spise en pose, hvis jeg har lyst. Ja, men det er godt billede. Jeg er også på en 7. Jeg skal bare vente lidt. Du er også på en 7. Jeg er enig med Sofia. Jeg synes, det smager lidt hen af sour cream and onion, men mangler noget salt. Ja. Okay. Så I giver 7-7, og mig og Carly 8-8. Så må vi lige kunne huske det, så ser vi, hvem der vinder til sidst. Nu tager vi, kender du det? Og det er med sour cream and bernæs. Wow. Oh, altså bernæs sovs? Yeah. Ja. Ej, sour cream and bernæs. Ej, det har jeg aldrig hørt om. Det har jeg aldrig hørt om. Jeg er så spændt på at smage de chips. Kender du det? Ej, jeg håber ikke, jeg spiller chips. Jeg ved ikke rigtigt, men jeg synes, det dufter af bernæs. Nej. Jo, de dufter lidt af bernæs sovs. Hvorhen?
Det var også det, jeg gerne ville. Ja. Og bare lige, hvis I køber de her chips, og I gerne vil stemme på nogen, så er der et mærke, scannemærke her. Nå. Ja. Så man skal faktisk købe chipsene, før du kan stemme. Okay. Ellers skulle du bare gå ned i en butik. Og hvad sker der? Okay, udgår det, eller? Jeg fik, Sofie, det ved jeg ikke. Ja, det skal også. Jeg fik at vide, Carly, at man kan købe noget i Netto. Ja, men ja, udgår det, hvis ikke der bliver stemt? Det ved jeg. Jeg tror kun, der er én chips, der bliver beholdt, hvis det er. Okay. Ja, vi må lige finde vores favorit først. Jeg tager lige 2-3 stykker her. Men de er firkantede, dem her, hvor de andre var runde i det, ikke? For der står noget der med vind. Ja, man kan vinde noget, hvis man får noget. Man kan vinde et meet and greet. Man kan også vinde noget på den. Mm. Nå, lad os smage dem her. Ja. Og hvad kalder man de her to fyre? Kender du det? Er det gode? Ja. Elias og Oscar. Ja. Elias og Oscar hedder det der? Ej, jeg ved bare, at de er YouTuber, ikke også? Ej, de smager godt. Ja. Yeah. Du siger, at det smager godt, når du har smagt den før. Mm. Ja. Jeg går lige. Meget smager. Ja. Jeg er nødt til at have en til. Jeg tænker på flæskesteg og julemad, når jeg spiser det. Jeg ved ikke, hvorfor. Ja. Jeg tænker på de der bacon chips lidt. Jamen, de er også en form som bacon chips. Jeg synes, at Carly, hun skal starte med at bedømme. Ja. Jeg kan ikke helt bestemme mig for, hvad jeg er. Ja. Det er lidt svært, synes jeg. Skal jeg starte? Ja. Altså, jeg giver den altså 7 ud af 10. Jeg er ikke helt blown away. Og alligevel så smager de af noget krydderi. Så, det er svært at forklare, men 7 ud af 10. Mm, jeg ligger sådan lidt mellem 7 og 8. Sådan. Fordi den er både en 7, men også lidt en 8-agtig. Så 7,5? Ja. 7,5? Jeg giver den en 8, fordi jeg synes, de er ret gode, og jeg er sådan også lidt den der... Jeg godt kan lide, hvis der er lidt meget smag i dem. Og jeg kan godt lide sådan nogle ostetips. Ja, det smager faktisk lidt af ost, synes jeg også. Jo, vi starter sådan med ost. Ja. Men så kan du godt lide dem, fordi det er til lidt tips. Ja, jeg tror, jeg er med på en 8. Jeg synes, de smager en lille smule mere end de andre. Så kommer de jo længere fra, fordi du kan 7,5, jeg kan 7 og 8, så de kommer faktisk foran de andre her. Men igen kunne jeg godt tænke mig lidt mere salt på, faktisk. Ja. Nu skal vi til den sidste, og det er Alexander Husoms. Og han er jo lige der uden tøj på. Ej, er han uden tøj på. Hvad sker der for Alexander Husom? Han bader i flydende ost. Ja, han er heldig, ja. Nå, vi stiller dem her op. Så kan vi se, hvem der bliver vinder. Åh, det dufter det der. Det der, jeg elsker det der, som vi havde købt fra en japansk hjemmeside. Det der, nydler med sådan noget krydderi på ned i en pose. Ja, spændende. Det De tøfter meget godt. Jeg har nok noget i japansk en pose med nogle nudler, der var sådan gået lidt i stykker. Og hvad sagde du, det var med? Chili cheese chips. Ja, chili cheese chips. Hvad vil du gerne smage? Ja. Skal jeg tage til dig? Nej, jeg tager selv. Jeg tager selv, ja. Ja, det var godt, der er chili. Jeg tager med meget på. Nej, det er bare sådan, I skal lige vide, der er chili på. Ja. Det synes jeg er rigtig godt. Ja. Jeg er nødt til at hente. Må jeg starte med det? Ja. Jeg giver den en 7,5. Så næsten en 8. 7,5. Hvorfor? Jeg kan godt lide, når de er sådan osteagtige, men jeg er ikke helt fordi, at de er sådan lidt stærke. Altså, jeg tror, hvis du spiser sådan mange uden at sådan noget at drikke, så tror jeg godt, det kunne blive lidt stærkt. Okay. Men jeg kan godt lide dem. Altså, jeg synes, jeg er sur, for jeg synes også, den er sådan lidt stærk, så... Ja. Og så min yndlings, det var, hvad hedder det? Nu kender du det? Ja, det er sådan. Fordi det smager noget, så jeg giver den altså en 8. Thomas? 7-7-8. Jeg er på en... 7,5. Det vil jeg også. Vil I hvad? Så jeg tror, at faktisk de vandt dem her. Ja. Så men, det... Opløbet var tæt, vil jeg sige. Ja, meget, meget tæt. Meget tæt, ja. Men som jeg kan regne ud, så er det faktisk kender det, der vandt. Ja. Jeg er nødt til lige at smage igen. Var det også den, I sagde? Ja. Jeg kan ikke huske det. Ja, jeg tror, det var dem, der skal vi have 8. Jeg synes, de er lækker på anden pladsen, og ja, det er man til mere lækker ved. Der er noget, når man har spist nogle stykker af dem der, så bliver de faktisk en lille smule stærke. Jamen, jeg tror, jeg prøver bare, man skal vente til smag. De her, ikke? Ja.
Jo, det bliver favoritten. Så... Må nu synes jeg, det, altså, det smager godt. Du skal, det er på grund af, man skal bare lige vente til smagen. Altså, vi må lige sige, at alle sammen smager godt. Ja. Det må vi lige sige. Mm. Det smager fantastisk godt, alle tre. Men jeg tror, min yndlingsbjerg, kender du det? Ja. Ja, det tror jeg også, Emilia. Ja. Mm. Så blåer, og jeg vil sige, at jeg har købt chipsene i Føtex. Det er ikke reklame. Men vi fandt dem for 12 kroner, tror jeg, det var per pose Føtex. Og Nadia sagde, at det er sindssygt billigt, for de kan godt koste 29 kroner posen, men vi fandt dem til 12 kroner inden på Ros Torv i Føtex. Så bare lige, hvis andre skulle have lyst til det. Så bliver de klogere. Tak fordi I så med. Og her i Jyllinge kan man se, at Karin, man kan købe den inde i Netto. Ja. Men hvor kan de så ære dig? Det var det. Men giv lige videoen like og kommenter, hvad I synes, hvis I også har smagt de her chips. Det er meget rart at høre andres mening. Helt sikkert, ja. Og husk også lige at abonnere. Ja, det er meget, meget vigtigt. Tak fordi I så med. Hej hej. Hej hej.